velkommen til VM World. Navnetegnet Hanson Labs. Jeg står her foran vores kommandcenter, hvor vi kan overvåge vores, eller man kan se overvågningen af vores infrastruktur med Realize Operations, og måske lidt mere interessant her med Wavefront, hvor man kigger lidt ind i selve den platform, der styrer brugernes adgang til de forskellige labs, og hvor der, se hvor der bliver taget labs hen rundt omkring i verden osv. Vi har 82 labs i år, og hvis vi lige skal, altså der er de normale labs, I kender, NSX, VSAN osv. Og så er der kommet en ny kategori af labs, eller kommet flere af dem, vi kalder for iSIMS. Det er nogle af de labs, som ikke er helt mulige at vise som traditionelle labs, men optagelser. Og jeg kom til at tænke på en specifik lab, baseret på de to foregående dages keynotes, hvor de snakkede meget om machine learning. Der er faktisk en lab, der illustrerer, hvordan man på forskellige vis kan få mappet GPU'er ind i virtuelle maskiner med direct path eller pass-through, og med Nvidia Grid, eller med brug af Bitfusion. Rimelig nørdet lab, selvom det bare er en optagelse. Kom ned og kig på den i Barcelona.